Frank, har du dit retorisk spørgsmål, men har du det, man vil kalde et tv-ansigt? Altså, jeg har været meget på tv i hvert fald, ikke? Nå, men hvor du ligger, du ved, nu skal jeg et eller andet give, nu skal jeg i smagsdommerne, det ved ikke, om du har været med et tænkt eksempel, hvad ved jeg, og så har du, du ligger ansigtet i de rette folder, om man vil. Nej, jeg har et kameraansigt, altså et fotoansigt, altså hvis jeg skal have taget et billede, det kan være nogle mennesker, der vil have taget et billede, stopper ind på gaden, ikke? Du kan, så har jeg et... Janes kamera derovre, det er kamera 1, det er på nu. Du kan der, jeg skal lige have armen omkring dig, fordi det er sådan, det plejer at være. Jeg vil sige, ej, jeg skal lige tage to billeder, det er altså godt at tage to. Perfekt billede. Bemærk, det er fuldstændig det samme smil, jeg sætter op to gange træk. Ja. Jeg kan lave det 1000 gange træk. Det kan du. Det er sådan et, vil jeg sige, et safe face. Altså, det lover ikke for meget, men det er heller ikke uhøfligt. Det har sådan en dejlig neutralitet, vil jeg sige. Altså bare sådan et glad smil, ikke? Det var min manager, der bemærkede det på et tidspunkt. Så Frank, kan du ikke snart lave et andet ansigt? Jeg er træt af at se på det. Men det er det ansigt, jeg altid laver. Jamen, grunden til, at jeg spørger dig, det er fordi, at kender du Anders Langballe fra TV2? Han er politisk reporter. Ja. Ikke personligt. Nej, men du kender ham fra skærmen. Og det gør du sikkert også, kære seer, fordi er der en, der har et tv-ansigt, så er det TV2's Anders Langballe. Tak skal du have, Thomas Funding. Og på stedet har vi altså også, som man kan se, vores politiske redaktør, Anders Langballe. Du kan lige se den igen, Frank. Ja. Tak skal du have, Thomas Funding. Og på stedet har vi altså også, som man kan se, vores politiske redaktør, Anders Langballe. Jamen, han lukker jo fuldstændig ned. Jamen, Frank, et kort øjeblik. Han er helt væk. Han er jo ikke bare et smukt tv-ansigt. Han er en dygtig og gavet reporter, og i løbet af ét fucking splitsekund, så kan han simpelthen ændre det fra festabe til bedemand, ikke? Eller festabe til begravelse, ikke? Ja, og så over igen i noget. Han åbner lige en lille smule op igen, jo. Lige altså, præcis. Han er meget glad, sådan helt glad, og så lukker han fuldstændig ned. Og så åbner han en lille smule op igen for godt af posen. Du kan bare se, han doserer sit humør. Jeg kan sige, at han er kommet langsomt gækket, hvis det tager ham. Bum, der er vi nede. Simpelthen James Bond-tid, 0,07 sekunder. Men han har slukket computeren, tror jeg. Jeg tror, den er helt nede lige der. Prøv at sige, på redaktionen der er vi jo meget mimisk interesserede. Man kan sige, at han laver det, man kalder nyhederne Jim Carrey. Altså, han kan bare, du ved, lige skifte fra det ene øjeblik til det andet. Ja. Ikke? Og han var på skærmen igen i weekenden. Jeg ved ikke, om du fulgte med, men der holdt Socialdemokraterne i kongres i Aalborg. Ja. Først der får du lige et oplæg fra Lotte Mejlhede. Prøv at se her. Hvis nogen synes, at jeg ser lidt mærkeligt ud, det er fordi, der lige bliver talt i mit øre, mens jeg selv taler, så ser man sådan lidt spasseragtigt ud på fjernsynet. Det beder jeg undskyld. Men her ser jeg, har jeg to, som i hvert fald ikke ser spasseragtigt ud. Det er Anders Langballe, vores politiske redaktør, og så Amalie Kessler. Nu ved jeg godt, det ikke er lige noget, vi kommer tilbage til et øjeblik med ansigtsfolderne, men spasseragtigt er vel egentlig heller ikke et... Det er ikke et politisk korrekt ord i hvert fald. Nej, det er det ikke. Det er det bestemt ikke. Man kan godt regne med, at Lotte Mejlhede har fået lidt for lidt interesseorganisationer, lobbyistorganisationer omkring handicappets ved og vel, ikke? Ja, ja, men det er også fordi, altså alt det, hun snakker om, det er noget, der foregår i hendes eget hoved. Der er jo ingen, der mærker, at hun ser lidt underlig ud i ansigtet et kort øjeblik. Og det er så spørgsmålet, egentlig. Jeg gjorde det ikke i hvert fald. Jeg kunne ikke se, der var noget galt. Nej, fordi men så er det klart, så skal det gå ud over åbenbart spasserne, for hun ligesom selv kan slippe ud af fælden. Fordi at hvis vi spoler båndet, som man siger, 30 sekunder tilbage, så har man måske tendens til at give Lotte Mejlhede ret. Og der er også Lotte Mejlhede, som nu er klar til at skille Helle Thorning-Schmidts tale ad her, som hun holdt for kort tid siden. Værsgo, Lotte. Tak skal du have. Og så kommer spasserutinen så, ikke? Ej, det var ret sindssygt. Det er jo en opvarmning, han laver. Det er jo tydeligt. Han har sine rutiner, inden han går på. Han er så bare ikke klar over, at han er i kameraet, vel? Havde du en rutine? Havde du en rutine, eller har du en rutine, inden du skal ind og optræde? Nej, men jeg kan godt finde på lige at lave en lille ordremse. Nå, hvordan lyder den? Ja, det kan du tænke dig at vide. Ja. Jamen, det er børnerim i virkeligheden. Jeg kan godt mærke, at jeg har blottet mig nu. Nej, men, det kan jeg godt lide. Ja, den lyder. Ej, sikke lej, sikke London, don. Kildevæld, Mark, sikke kukse, kajse, Estrum, byt. Så ved jeg, at tungen sådan fungerer. Ah, var rimeligt, du sød, Frank. Du er også lidt for lejen, når du siger det. Ja, det må jeg indrømme, ja. Fordi egentlig skulle jeg bare stå og drikke en whisky derude og være iskold. Ja, og så præcis. Spangulere ind. Ja. Og så må de skulle tage mig, som jeg er, ikke? Lige præcis. Men det er ej, sikke lej. Sikke London, don. Kille, mille, maxi. Kuxi, kaxi. Estrum, pyt. Ja. Der fik du mig. Ja, hvor du god, det var noget pisse, ikke? Jamen, ved du hvad, nu hopper vi simpelthen fra ansigter til stemmer. Ah.